Så er vi inde i Frederiksberg Slot, og nu er officerskole, og vi står inde i gården. Derude så indgangen, og derovre har vi Søndermarken. Det er det gamle slot, ja. 1703. Og alt det her, det er træmarmorering, at det er træ, ikke? Ja, det er træ, der er malet. Så. Det er malet træ, ikke? Det bruger man meget på gamle slotte. Og det er desværre det er riddertalen, der er ved, at vi kan ikke komme derind. Det er under renovering. Okay. Der var regner i loftet, så de er simpelthen så alt af pastillaser og dækket af, og er måske nogle af mine jordmøder i København, og så kørt herud på ruller, og så sat op i loftet. Det er ikke malet i stedet? Nej, det er ikke malet i stedet. Et af dem er malet i stedet, men alle de andre, de er malet Hvad er det? Ja, så det er fint, og med gamle stuk og stilarterne er ændret hen ad vejen fra at være barok og til nogle steder ændret til sådan en klassicistisk ramme, som er 3 minutter, så er det her. Er det det? Ja. Hvor for hurtigt? Skal det være? 3 minutter? Ja, jeg har løbet 3 minutter. Det er god, ja, det gør man. Altså, den vil tage sig godt på nedermunder. Nej, det er godt. 1930. Det er så gammelt, det er træmme der. Det er gammelt, de gamle er rigtig gamle. Ja, de er med slidt i trapper, hva'? Det er godt slidt. Ja. Det var godt gået. Jeg havde været glad for, at der er geletter på her, og der var travlen næsten spidsen. Godt, jeg lige skal have en hånd her, fordi den er lavet om, den her, så den er, hvis jeg holder fast i den her, og du så skubber den der op. Skal jeg bare skubbe op? Den er åbnet, så den skal egentlig, du holder på den der måske. Ja, og så bare opad, ikke? Op. Klart. Ja, fint. Hold da kæft. Godt, den sidder fast. Fordi de er simpelthen lavet i stand, men de er ikke særlig godt lavet i stand. Nej, det er det. For stramme. Ja. Ja, det er hvad, jeg skal ned herfra. Ja, det er fint op her. Det kender vi. Ej, der er udsigt heroppe, hva'? Der er udsigt, ja. Hold da kæft. Må jeg tage billedet opfra? Ja, det kan du. Hold da op, mand. Sikke en udsigt. Ja, det er... Er det her, vi tager kraften en gang imellem? En gang imellem, ikke? Er det her elever det samme? Det kan godt ske, ja. Det kan ske. Altså, vi gør det nogle gange. Ja. Jeg er jo spændt på, hvor vi nu kommer hen. Ja, det er det. Har vi næsten lige så højt op som tårnet. Ja, det er lidt højere tårnet derovre, ikke? Ja. Men, lidt højere. 360 graders udsigt. Ja. Det er jo... Det er store gange, hva'? Der er mange gange og store. Mange og... Det er den rigtig store nøgle, du har Det er en fået. rigtig stor nøgle her, ja. Sådan. Øj, det er flot. Hvad bruger du det til? Ja, man bruger det ikke til noget. Der er nogle af rummene, der kun er sådan historiske rum, om jeg så må sige. Ja. Ikke bliver brugt til noget.
En flot kakkelovn, sådan noget. Ja, en gammel norsk kakkelovn. Det er jo et fantastisk rum, det her. Kinesiske værelse. Nå, okay. Frederik 6. han var... Nej, Frederik 4. Da han var kronprins, var han på dannelsesrejser nede i Europa. Og der så han også mange fyrstehus havde et kinesisk værelse. Ja, ja. Så han tænkte, at det kunne være... Det kunne også være her. Så ikke ret en lille smule senere, men lad det være. Det første, han kørte med hjem, det var de 4 hjørnemalerier her. Okay. De var lige lidt for store til at kunne være her. Men pyt, så Ja, det kan jeg se. kunne arkitekten bare bøje med hjørnerne. Så han bøjle i hjørnerne, det er lige godt specielt. Så det var sådan lidt specielt, ja. Hold da op. Så det er jo ikke alt, hvad lige kinesisk, og der er motiver fra Østen og forskellige steder. Men Ja, ja. der er sådan malet lidt på kinesisk porcelæn rundt omkring. Der sidder malere her og i flere år, altså, og øver. Og det er jo også et fra dannelse med Colosseum og... Ja, der er 4 her med sådan motiver fra mig. Ja. Så det er igen den her kongeetage, vi er på nu, og de her lokaler hernede af rummene, hvor der er nogle gemakker derinde, små nogle bare, så er der 3, der lige kan gå ind her. Og det er de kongelige gemakker. Det her var kongens afgangskemakker. Det næste, der kommer ind i, var kongens og dronningens soveværelse, og så var dronningens afgangskemakker. Det var dronningen. Og det er store Strålene her var nok dronningen, ja. Ja, det har jeg. Ja. Så bordet er købt på auktionen, og stolene lå derhenne. Og dem må vi så ombetrukket, da vi lånte dem herhen, fordi de så sådan ud som den herovre. Okay. Så de var ikke i særlig god stand. Nej. Men det blev det så. Det blev de så, ja. Ja, og så dronningen ind og se det. Så hun var inde og se det her. Og så spiste vi frokost med hende, og hun sad der. Okay. Så har I ikke vasket den stol siden med? Nej, det er ikke vasket den stol siden. Nej. Og det er dronningen som danske magt. Det er jo også meget fint rum. Ja, bestemt. Men jeg ved, loftet, det er så det eneste, som så er med direkte på loftet. Nå. På grund af alle de her krummer, der nu er. Ja. Ja, mere rum. Det er jo Ensborg, Ja. som det så ud dengang. Ja. Det var smalle nogen i forhold til det slot, ikke? Holde lidt i der, sikkert, ikke? Ja, det er smalle trapper. Det er sådan trapper til tjenestefolkene kunne. Ja, selvfølgelig, ja. Ja, naturligvis. Ja. Pøblen. Pøblen, ja. Pøblen kunne holde til det over, ja. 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 Nemlig. Nej. Tænk, om der var en forklaring på, hvorfor trappen var så lille. Ja, det er det. Det er ikke dem, der kommer ud i de store kjoler her. Nej, de kom ikke langt her. Så skal det faktisk ikke længere. Jeg skal forbi dig her. Okay. Ja. Det var et sjovt lille rum. Ja, det er et af de meget små, må man sige. Ja. Og så igen en meget gammel spejl, Ja. hvor der er en dør i også åbenbart. Ja, det er der nemlig. Ja, det er fantastisk. Ja. Er det sådan en nødudgang? Eller? Nej, det vil vise sig lige om lidt. Ja, okay, ja. Det vil vise sig lige om lidt. Ja, og så den er flot, den der. Ja. Hold da. Ja, det er jo helt fantastisk. Imponerende. Imponerende, det er det. Ja. Derinde, i det rum derinde. Nå. Og i gamle dage, der var det rum, det var en lille spisestue. Så kunne kongen og dronningen sidde og spise derinde, hvis de ikke ville sidde oppe i riddersalen med tjener og alt sådan noget. Fordi i rummet nedenunder, der var et anretterrum. Og så var der en etage, ligesom var etageslottet, og så kunne maden blive... Der hejser op, ja. Men da Christian 7. så var kongen, og Christian 7. som
måske var mere eller mindre sindssyg og led af forskellige sygdomme. Ja. Struensee, han som var hans livlæge, tænkte, at nogle varme bade ville være godt for kongen måske. Så han lod bygge et badeværelse, et meget berømt badeværelse, marmorbadeværelse. Ja. Og det gjorde han ned i rummet under præstens kontor i anretterummet. Ja, det er ret berømt. Det er ret berømt badeværelse. Så den dør der. Og der går vi ind. Der er der som en dør der. Hold op. Nej. Jeg kan godt forstå, hvad du siger, at det får jeg se om lidt. Ja, det er det. Øj, for sådan der. Meget speciel trappe. Ej. Det. Ja. Det var så bare, der var sådan, altså for hans sygdom og bade. Ja, og få nogle mad. Tænkte Struensee. Ja. Det var jo... Må man gå derned? Ja. Jeg prøvede at gå afsted ved, hvor kongen har været i gamle dage. Det var rimelig dybt. Det var rimelig, der kunne være noget vand i det. Ja. Det er for meget bad. Ja. Det er jo berømte marmorbadeværelse. Så Struensee havde lavet bygge til Christian 7. Men Christian 7. led af en sygdom mere. Og det var klaustrofobi. Okay. Så den lille trappe, vi nu er kommet ned, ville Christian 7. ikke nedad. Så han har aldrig været nede. Okay. Så kunne hans dronning Caroline Mathilde, så kunne hun bruge det i stedet for jo. Helt alene. Ja. Måske med Struensee. Ja, med Struensee, eller man der blev indskydet. Ja, så kunne vi bruge det så jo. Og så udenfor her var der nogle kobberkæder, og så med de 2 haner her kunne man da gå på koldt og varmt vand. Okay. Det de kom der og der. Ja. Og når man er færdig, kunne man trække den lille bundkrop, der er heroppe, og så løb vandet ned dernede. Okay. Og der går så en kloak hernede under slottet. Ja, hvor det løber ud. Ja. Og det er nok den, som mange forveksler med, eller siger, at den kalder den hemmelige gang. Eller en af de hemmelige gange i hvert tilfælde. Det var en liggende antagelse. Altså, ja. Og spejl i... Nå, det er så kirken. Det er kirken, så vi kommer. Ja, det... Så man kommer ind sådan... Det er nærmest bagfra, ikke? Ja. Men hovedindgangen af kirken er derovre. Ja, okay, ja. Men ja. Meget pænt. Men selvfølgelig vand i forhold til Frederiksborg Slot, ikke? Frederiksborg Slot, ja. Ja, det er en lille bitte kirke, det var der. Ja. Hvor man sagde, det er en lille. Ja, det er fint kirke. Det må man sige. Det er lille. Fint kirke. Ja, den er flot. Det her, det er så det, vi kalder her, den underjordiske gang. Ja. Ternen, som kun lige går lige ned her til, jeg kan ikke se, hvor den går. Den går ikke ret langt. Nej. Til hvor døren er nede. Ja. Og det, der kan man se ind i den folden, ikke? Og den går hjem til idrætsanlæg og fodboldbane og skydebane og alt det der. Ja, længere ned. Ja. Øj. Sikke et rum. Sikke et rum, ja. Så er det meget fint rum. Det er heller ikke brugt til noget. Det er bare et meget lille køkken. Ja. Det var dronning Sophie Magdalene, hvis fotogram hænger over døren her. Det var hendes lille køkken. Tekøkken. Så kunne hun gå herned med sine gæster, varme kaffe og te over på ildstedet her. Og så kunne hun vise sit fine porcelæn frem, som stod på alle hylderne her til gæster. Men da så Frederik 6. var kongen, han havde 2 døtre, Wilhelmine og Caroline. Og de fik lov at lege i det her køkken. Okay. Så de legede, at de lavede pandekager derovre. Eller lavede måske pandekager i virkeligheden, for der var et ildsted. Og så derefter blev det også kaldt prinsessernes pandekagekøkken. Okay. Så det er faktisk det mest kaldet pandekagekøkkenet, ikke? Ja.
Og det er selvfølgelig berømt for alle de her fliser her, som er helt danske. Fuldstændig danske, de er fra Store Kongensgadefabrikken i København. Okay. Som lavede fajance i står en kop måde i forret. Ja, der står en kop derovre. Det eneste porcelæn, der er nu, det er en, som en tidligere ansat herinde, en kaptajn, har købt på en auktion.